Velkommen alle sammen. Så i dag er jeg med... Ja, boy! My boy! Der er frontlever king! Der er frontlever king! Okay, så i dag der er jeg i Viborg. Sammen med Lasseboy. Me. En af grundene til, at jeg tog Viborg, det er egentlig faktisk, at jeg vil gerne se byen, der hvor jeg skal studere. Altså fordi det er hyggeligt sammen med this boy. Også fordi det er flot. Også fordi det er flot. Prøv at se. Det er havnen. Og bars. Barne, det ligger vist derovre, siger Lasse. Ja. Og over derovre. Se hvor flot det er. Ja, tak. Okay, så er vi på vej til selve barsene. Bars. Lasse siger i hvert fald, at barsene de er... Det er Y. rated from 1 to 10, bro. Maybe the bars. Ej, barne er 3. men stedet er, det ved jeg ikke, 8. I don't know. En luksus. Okay, så... Jeg har godt hørt lidt omkring det her setup. Det er ikke det bedste, men man kan træne på det. Og så, jeg tror også, du ved, det er mere selve sådan, det er viben, og så stedet, at det nok skal være mega godt. Så ja. Og så livet til vandet. At, altså, det kan ikke være bedre. Ja, luksus. Ligesom I havde slukket op med. Skal du så. Prøve freestyle i dag? Så, og jeg må skulle sige, jeg tror faktisk, jeg er forelsket i Viborg. Så jeg glæder mig til, når jeg skal en dag. jeg har godt set den. Så jeg glæder mig til at bare roligt bøje og lå der ikke hænge. Okay. Klik det ud. Så nu skal vi bare hygge os i dag. Ja. Og få en ordentlig god session. Det glæder jeg mig til. Summer vibes. Ja tak. Hvem er mest tan af os? Er det ikke ham? Jo, det er ham. Hvor ser mest tan, du skal... Det er fordi den her taske er så tung. Jeg var blevet rød. Faktisk efter i dag, så hvad? Så går der lige 3 dage eller sådan noget. Så skal vi ses igen. Ja. Det bliver sindssygt. Har du turt igen? så er squattet næsten samlet, jeg ved. Ja. Ja. Daniel, kom lige hjem fra Barcelona, mand. Ja, nu. Sådan nu. Og Magnus også. Jamen, Magnus, han kommer hjem. Han kommer hjem den 15. Det er... Men det er på torsdag? Det er på torsdag, ja. Ja. Så... Ham ved jeg godt, at han kommer hjem. Ja, bo i. Ja. Hvor fuck, det er egentlig hårdt at stå sådan her. Ja, du skal have gorilla. Okay. Nu er vi kommet til selve parken. Og som I kan se her, hvor Lasse står. Det her, det er parken. Hvad er det? Er det til Moslops? Er det til Moslops? Kindergarten Moslops! Det er den lille, sød lille park her. Faktisk fint nok til at lave static smag. Hvad siger du? Sød lille park. Sweet. sweet. Okay, så nu tænker jeg bare, at vi varmer op. Og så fører vi en session. Let's go. Chupapi. Hey mom, look, the boys are back. Bro. Fik du nok, tror du? Ja, ja. Okay. Oi. Oh, fuck, jeg glider. Det er så grimt. Thank you.
Why'd you take so long to get here? I've been waiting all night for you. I could tell you this song's about you, but you know that that shit ain't true. Why'd you take so long to get here? I've been waiting all night for you. I could tell you this song's about you, but you know that that shit ain't. When the sky is finally falling, I'm alone in my room. I'll be waiting where I started, I got nothing to lose. When the sky is finally falling, I'm alone in your room. I'll be gone before the morning, cause the shit that you do. Such a lonely life now that you're gone. Why'd you take so long to get here? I've been waiting all night for you. I could tell you this song's about you, but you know that that shit ain't true. Why'd you take so long to get here? I've been waiting all night for you. I could tell you this song's about you, but you know that that shit ain't. When the sky is finally falling, I'm alone in my room. I'll be waiting. On the drop, let's go. Let's go. Fuck man, the blue river, come. Set færdig. Vi har lige lavet sets and reps. Så du kan se Lasse, han ligger derovre. Derovre. Og viber til sangen. Så står jeg og blogger, ikke? Så er det bare mærke. Men vi er færdige. Så nu skal vi til at afslutte træningen.
Okay, nu er vi blevet færdige med at træne, og mig og Lasse, vi er på vej ud og finde noget at spise. Ej, men først skal vi lige have noget ordentligt koldt at drikke. Vi skal have noget ordentligt drik. Ja, fordi at lige nu, ikke, og i det her vejr, ikke, der skal vi have noget fucking koldt drik. Ja. Og bro, du er blevet mega fedt. Altså, du er blevet fucking stærk, bro. Thanks. My man, you know. My boy teach me how to get strong, huh? Yeah, you know, and then he teach me, you know, how to get them saucy pig, you know? Teach me. teach me how to do it. Så det er det, vi gør. Det var mega fed træning, som Lasse, som always, you know, altid. Så jeg tænker bare, at vi ses derovre. Going for the smoothie. Jeg har hver gang jeg laver den der, jeg fejler altid. Why'd you take so long to get here? I've been waiting all night for you. I could tell you this song's about you, but you know that that shit ain't true. Why'd you take so long to get here? I've been waiting all night for you. I could tell you this song's about you, but you know that that shit ain't. When the sky is finally falling,